Har du nogensinde tænkt på, om du går til hundetræning det rigtige sted? Hvorfor stiller jeg det spørgsmål? Det gør jeg helt simpelt. Fordi de fleste de siger, jeg har fået den race eller den race, og så går jeg i den race klub. Schæfer, terrier, bulldog, jagthund. Så jeg tager FT springerspanen. Og så har jeg sådan en, så skal jeg over i den klub og være. Det er ikke nødvendigvis det, at det er det rigtige. De har rigtig, rigtig meget forstand på racen, og det er rigtig godt, og de er rigtig gode til det. Der, hvor den ligger, det er, at hvis nu... Lad os nu bare trække jagthunden frem som et eksempel. FT Springerspanien. Den skal lære at gå jagt. Men der er bare nogle ting, der skal være på plads, inden du kan lave en jagthund. Og sådan gælder det også i alle de andre ting. Inden du kan lave PH, og inden du kan lave dogdance, inden du kan lave gildetag, inden du kan lave alle de her forskellige ting. Nu tager vi bare lige jagthunden frem. Der er noget, der hedder en familiehund. Med ro på. Slap af. Tag det roligt. Inden du skal bide i en dummy, inden du skal slippe den, inden du skal lære jagten, så er der nogle andre ting, du skal lære først. Og sådan er det med alle grene, når du går. Så derfor er det heller ikke sikkert, at du skal gå i lige præcis den klub, jagten til at starte med, eller cheferhundklubben, eller terrierklubben. Jeg skal i hvert fald ikke belønne min hund, som er en bulldog, med det, den er lavet til. Den er lavet til, at en 6, 8, 10 hunde skal angribe en tyr og slagte tyren. Jeg går ikke til bullfighting med min hund. Selvfølgelig gør jeg ikke det. Så det vil sige, at jeg kan altså ikke belønne min hund med det, den er lavet til. Aha, hvad gør jeg så? Så laver jeg noget andet. I mit tilfælde, som professionel hundetræner, har jeg jo selvfølgelig lavet det på en sådan måde, at det er mine arbejdskolleger, så de er en del af arbejdet med de hunde, jeg får ind i træning og træner. Det vil sige blandt andet, at min hunde går ikke hen til andre hunde, hvis jeg går, står med dem i snor. Hvis jeg har en eller anden fremmed hund i snor, og den er her, så går min hunde ikke hen. Og det er jo en god adfærd, som er godt ved her. Det er en god træning at lave omkring alle de her ting. Og så kan de så nogle ting, som de skal kan kunne i den træning. Så der belønner jeg jo egentlig hunden. I det her tilfælde er det jo bulldogs, så jeg belønner ham ikke for at nedlægge en tyr. Jeg har jo også jagthunde, to jaguarsler og en gravhund. Dem går jeg heller ikke jagt med. Og jeg har heller ikke givet jagttræning med apport og alle de her ting. De kan ikke engang apportere. Men jeg laver det samme, som jeg laver med de her bulldogs. Der er bare nogle nuancer i det her, og det er det arbejde, vi laver sammen. Og det er det, der er vigtigt for mig. Så der belønner jeg dem egentlig i min hverdag med det. Jeg kan så sige, at Honey har lige været ude og grave. Honey er en lille jaguarseltager. Hun har været ude under terrassen. Jeg har lavet sådan et hul, hun kan komme ned under nu, når de har høstet. Så kommer musene jo ind, og så lader hende der endelig fange de der nede. Det har hun brugt 4 timer på. Altså uden jeg var med. Hun har bare brugt 4 timer på at grave. Så hun forstyrrede sin lyst af at være jaguarseltager. Altså sin egen jagt. Og det er fint, fordi jeg skal alligevel ikke bruge hende til at gå i rævegrav og alle de andre ting. Der hvor vi hen, det er, at de fleste af os vil egentlig bare gerne have en familiehund. Og jeg kunne godt tænke mig, at der var noget mere familietræning derude. Ikke valpetræning. Det er ikke det, jeg taler om. Familietræning og valpetræning, det er ikke det samme. For mig er valpetræning én ting, og familietræning noget helt andet. Der har man fokus på familiehundetræning. Hvordan vil vi gerne have det? Ligesom de har på jagt og hyrdehunden og alt muligt andet. Men have fokus på det, det synes jeg mangler derude. Du kan heller ikke gå til det hos os, sådan rent fysisk, men vi har jo selvfølgelig vores VIP Academy, som du kan melde dig ind i og se helt fra starten af, hvordan laver man en familiehund, hvis jeg har en hund, der er 8 uger gammel, og så kører op og se, hvordan gør vi? Og det kan du egentlig bare kopiere ved at se videoerne og træne nok det samme måde. Har du fået nogle issues, en ældre hund, som har nogle forskellige issues, så kan du også se det derinde, hvad er det, jeg har? Hvordan har jeg trænet de her hunde i det? Og du kan gøre nok det samme med din hund. Fordi de fleste af os vil bare gerne have den her familiehund. Det er kun 10% af os. Jeg er ikke engang en af dem. Jeg vil også bare gerne have en familiehund. Men der er kun 10%, der gider gå til sport. Jagt, vi kan kigge til PH, alt muligt. Det er fuldstændig ligegyldigt. Og det er det. Alt dem, der har dem der derude. Du hører egentlig ikke dertil, hvis du bare vil have en familiehundetræning. Og jeg tror også, det er derfor, at medlemstallet er så faldende derude i hundetræningsklubberne, fordi at det er, at der ikke bliver tilbudt det, som 90% af alle hundeejere har brug for. Det er et sted fuldstændig hul i hovedet. Men nu har vi altså tilbudt det inde på vores VIP. Så kan I jo starte der, og så kan vi se, om de andre de følger trop ude på træningsbanerne. Det vil jeg sådan set håbe. Men det var egentlig bare det, jeg ville. Det er, bare fordi du har den race hund, behøver du altså ikke nødvendigvis at give
og belønne den med det, der nu skal. Man sige, jamen, labradoren vil gerne hente noget i vand, retrieveren, golden retrieveren vil gerne bære og alle de her ting. Vores hunde er lavet til noget, som de er bedre til end andre, det ved jeg godt. Men jeg kunne da godt finde på, og jeg har faktisk lavet lidt af det, bare for sjov, har jeg lavet det med min bulldogs, og jeg har faktisk også lavet det med de tre jagthunde, agility. For sjov, altså forhindringerne op på bakken og ned og stå og være. Jeg har bare ikke brugt det helt rigtigt, altså sådan, som man nu engang skal på agility. Fordi det er jeg slet ikke, det er slet ikke tændt på. Men jeg bruger træningen som noget andet med hundene. Men skulle jeg gå til agility med ham, den lille fætter, der ligger her, der hedder bulldoggen, jamen, så er der godt klar over, at border collien slår ham jo med længder. Så jeg får da hverken guld, sølv eller bronze, første, anden eller tredje plads. Det gør jeg da ikke. Men det er heller ikke derfor, at jeg eventuelt vil gå til det. Det er simpelthen for at skabe noget sammen med hunden og ejer, hvor det er, at man har det pisse sjovt, hvor hunden synes, det er rigtig cool. Den er sådan set røvligeglad med, om den bliver nummer 44 i rækken eller nummer 1. Det er den ligeglad med, så længe at jeg bliver lige så glad for at få en 44. plads, som for at få en første. Fordi sådan læser hunden det. Det er, hey, det er sjovt det her, far, det er cool. Jeg ved godt, jeg lige skal kravle hen over de der, eller måske lige skal dukke mig lidt ekstra, når jeg skal igennem tunnelen, og hvad ved jeg. Men det er bare det. Så jeg har egentlig en appel til jer derude. Går du til den rigtige træning? Tænk lidt over det. Prøv at søg og sige derude, jamen prøv at høre, vi jo godt tænker os noget familiehundetræning, for det er det, I har brug for derude. Det ved jeg. Jeg ser det jo uge efter uge efter uge, at det er, at I havner oftest hos sådan en som mig, eller en af kollegerne derude, som laver nogle af de ting, jeg gør, og hvor vi skal rette op på tingene. Det er fuldstændig åndssvagt. Gør nu rigtigt fra starten af. Kan du ikke finde det derude i virkeligheden, så kan du gå ind på vores VIP, og så kan du da trods alt gøre det derinde. Så er det da godt begyndt og godt på vej. Så det var bare det, jeg ville sige til jer. Nu er jeg lille, man fik så videre her. Han er jo en lille sjov fætter. Et år er han lige blevet. En dejlig lille dreng. Så god træning til jer derude, og så prøv lige at se, om I ikke kan finde det rigtige træningsplads derude.